Velkommen indenfor til endnu en omgang Automobil Det er blevet søndag, og dermed er jeg, redaktør Henrik Drebold, tilbage med en omgang bilnyheder. I sidste uge ved jeg godt, at I blev stødt, men det er fordi, nogle gange så skal man holde sommerferie. I stedet fik I drømmegaragen med Brian Holm, og det skulle I bede om over 10.000 allerede at se. Ex-cykelrytteren, kommunalpolitikeren og så videre legenden uh, Brian Holm og jeg kører rundt i en klassisk Mercedes S-klasse fra starten af 1970'erne, og snakke om drømmebiler. venligst udlødende Honing Collection. Nå, i denne uge skal det handle om alt muligt spændende. Danmarks billigste elbil blev faceliftet. Desværre betyder det også, at den forsvinder fuldstændigt fra det danske marked. Hvorfor? Det vender vi lige tilbage til. Der er en ny Volkswagen ID.7 Tourer. Der er noget med de kommende navne til Volkswagen. Apropos navne, så Volvo skifter også. Navnelogik, og det kommer vi også omkring. Så skal vi kigge på Cupra Born. VZ? Yes, en elektrisk GTI. Det er noget, jeg glæder mig sindssygt meget til. Vi kommer også forbi det globale elbilsalg, som ikke har det så godt, men alligevel så kommer elbilerne til at vente til sidst. Og vi skal snakke Matrix-lys til Tesla, og så skal jeg Jaguar have en gigantisk skideballe. Og så lader det også til, at Hyundai endelig har fået tømt deres digitale postkasse -post og fundet ud af, at der rent faktisk hersker en solid priskrig om på apple Så nu er Ioniq 5, Ioniq 4 og Kona EV sat markant ned. Det er hvad der på programmet. Husk, at øh, du kan altid øh, stå forbi webshoppen, købe den nye termokop, 99 kroner. Har du mere på kontoen, så du får du den her fede nøglering med logo, som 199. Du kan også købe den her sweatshirt med sådan et broderet kofferdokørenske logo, 399. Og den her soldrevne p-skive med kofferdokørenske logo på, som gør, at du skal aldrig nogensinde tænke på at hverken stille en p-skive eller skifte batteri i en p-skive. Den kan du også få ind på webshoppen. Der er et link heroppe i hjørnet, så er du kørende. Inden vi ned nyhederne, skal jeg også lige huske at sige, at hvis ikke du ikke har set den nye udstilling på Honin Collection med filmbiler, så kan du akkurat lige nå det nogle dage endnu. Det er mega fedt, de har tilbage til fremtiden, Ghostbusters-bilerne osv. osv. så hvis ikke du har været forbi Bagsvær at se den, så synes jeg lige, du skal tjekke det ud. Du kan tjekke, der er et link hernede i, i beskrivelsen, hvor du kan se Honin Collections, ja. Er der andet? Ja? Bilklubben Podcast holder et live-event i Aarhus, de har fået de tøfting til at dukke op, det er blevet ret fedt. Det skal du da også lige tjekke ud, hvis du alligevel bor i Aarhus, så kan klippe deres live-event på Bremen Teateret. Igen, der er et link hernede under til Bilklubbens Podcast. Og så lad os så få gravet os ned i denne her uges automobil nyheder. Og ved hvad, skulle vi ikke starte med prisnedsættelserne? Vi kunne starte Aarhus Kubra. Deres born -model har de sat 51.000 ned, altså fra prisen, så den er faldet fra 321.000 til 270.000 kroner. Det er ikke basisudgaven, som køb. Så køb den, der lige er niveauet over. Der er lidt mere udstyr og noget, men så stadigvæk 280.000 kroner, så er du super skarpt kørende i en Cooper Born. Hvor du har det med stor batteri, så skal du op i 310.000 kroner, men det er også skarpt. Og jeg har altid været rigtig begejstret for Cooper Born. Lige siden jeg var i Polar Polarcirkelen sidste vinter sammen med Bertel, der har den haft en, en særlig plads i mit hjerte. Og det er ikke nok med prisnedsættelser på Cooper Born Nu lancerer de også en VZ udgave. Og jer, der kender lidt til Cooper Universet ved, at når vi er ude i sådan noget VZ værk, så er det hurtigt. Det er basically bare en Cooper Born GTI. Og den kommer altså før at Volkswagen var tage sig sammen og lave en GTI udgave af ID3. 326 hestekræfter på baghjulene og 545 Nm. Det er den nye 286 hestekræfters motor, som volkswagen har rullet ud i både Enyaq, i det 4 og i det 7 og Audi Q4, som nu kommer i en udgave, der lige er tweaked tanden med op, så den altså nu yder 336 hestekræfter i den nye Cooper Born v Der lander på det danske marked hen af sommer. Vi kender ikke priserne nu, men den rammer 100 km i på 5,7 sekunder, og det er gode gammeldags GTI-præstationer, og så får den en opdateret udgave af Volkswagen-gruppens DCC undervogn, som hed Sport i den gamle udgave, og det gør, at jeg næsten tør garantere, at kørenskaberne bliver ret fede, men jeg tør ikke garantere det, før jeg prøvede det, så jeg glæder mig egentlig bare til, at der dropper en invitation til en pressetestkørsel af Cooper Born VZ ind i min mailbox en af dagene. For det kunne godt blive en af de helt, helt, helt sjove biler her i 2024. Og, øh, og ja, elbiler kan også være sjove, og jo flere sjove elbiler vi får, jo lettere bliver det også at stoppe formatet ned i de lidt mere elbilskeptiske danske bilkøbere. Og lad os da fortsætte prisnedsættelsesfesten om øh, i Elbilsland hos Hyundai. Satte de deres Ioniq øh, 5 og Ioniq 6 ned med op til 55.000 kroner her i en januar kampagne, men den kom en lille smule sent og var ikke helt nok, og lige nogenlunde samtidig, så lavede Tesla selvfølgelig det, de plejer at gøre hver januar, der er at priserne, som både øh, Volkswagen og Skoda er gået med på. Så, så pludselig så, så de en lille specielt skarp ud, så jeg tror aldrig Hyundai fik den effekt af den pristilsættelse, som de gerne vil have. Så nu sætter de altså priserne ned igen. Ioniq 5 sættes ned med yderligere 40.000 kroner, så nu kan du komme ombord i en Hyundai Ioniq 5, til 325.000 kroner. Hyundai 6, den lidt mere effektive øh, søstermodel, som jeg synes er grimmere, men er markant mere effektiv end Hyundai 6 eller Hyundai 5, øh, den koster nu fra 335.000 kroner, og hvis du skal have den med stort batteri og en rækkevidde på over 600 km, så skal du op i 360 1000 kroner, men også Hyundai Kona EV er sat ned. Og den havde jeg en test af på kanalen her i sidste uge, hvor jeg faktisk kritiserede den ret meget for priserne og sagde, at hvis de bare ville sætte den 20.000 ned, så vil den se væsentligt skarpere ud. And lo and behold, og indsynligt ser Hyundai også kuffert og kørehandskers YouTube-kanal, for den er også blevet sat 20.000 ned, så nu kan du komme ombord i en Hyundai Kona EV til 280.000 så godt gået Hyundai, Tak fordi I, I valgte lige at læse markedet ordentligt, og nu er det faktisk således, at jeg synes, at hvis du går ind i en Hyundai-forretning, så kan du rent faktisk få en elbil, som er prismæssigt matchet meget godt med det, du får hos Tesla, BYD eller de mange mærker over i Volkswagen-gruppen. Så nu mangler vi egentlig bare lige, at landtidsgruppen laver lidt selvrensagelse ved at kigge på priserne på Opel, Peugeot og øhm, Jeep-priserne. Øh, og, øh, og måske også at... Kia lige skulle tage et hurtigt rundown af deres prisliste, så vi får det aligned på det nye lidt lavere prisniveau, som markedet nu altså er blevet enige om. Og så er der en anden nyhed, vi lige skal omkring, som har været debatteret tungt her på Kuffer Københavns YouTube kanal, fordi når jeg har testet øh, Skoda Enyaq og Volkswagen ID 7, 4 og 7 i øvrigt, så har jeg fremhævet at de har matrixlys, matrixlys, i forhold til Tesla, for det har Tesla ikke haft, men nu har Tesla lavet en over the air update, som har frigivet den Matrix-lys-hardware, som åbenbart har ligget i modellerne, øh, modellerne, og det er først og fremmest på Tesla Model 3, at den er blevet frigivet. Det vil sige, at nu har Tesla Model 3 også mulighed for at have Matrix-lys. Matrix er det her lys, hvor du kører. Lyssøjlen lyser hele vejbanen op foran. Når man kommer der modkørende, så kan lyset automatisk blende ned der, hvor den modkørende bil kommer, så ikke den bliver blændet samtidig med, den kører mod dig, og så flytter den nedblændingen, sådan så at bilen ikke for langt lys mens resten af vejbananalyser op på langt lys. Det samme, hvis du kommer op bag en bil, så fortsætter bilen med at have langt lys på, undtagen lige det felt, hvor bilen foran dig er, så ikke du blænder den foran kørende i bagspejler men du kan stadig se langt ud på marker og sådan noget. Det er godt. Hvordan det virker, det ved jeg ikke, for jeg har ikke testet det endnu, så måske vi lige kunne få en en mail ind fra alle jer Tesla Model 3 ejere, der har fået over the air opdateret jeres jeres bil, hvordan fungerer det nye Matrix egentlig i jeres biler? Kommenter hernede under, for jeg har før haft været lidt ude over ude efter Teslas' automatiske lyssystemer, for blandt andet så har de nogle gange, når man kører ind i en by, hvor det jo i Europa ikke er lovligt at køre med langt lys, eller i Danmark i hvert fald, der har de nogle gange blendet op, når ikke der har været modkørende. Og du må ikke blande op inde i byen, så det skal det automatiske lys lade være med. Men er det blevet bedre med Matrix-lyset? Drop en kommentar ind til selv får fat i en Tesla Model 3 og Highland og får set på det. Og det skulle senere komme i Model Y også, om det kommer inden faceliftet til sommer eller efter. Det tør jeg ikke spor med nu, men det burde være noget, der var på vej. Men med Tesla ved man aldrig nogle gange, så plinger, så er det der bare lige pludselig. Who knows? Og så skal vi lige hurtigt forbi Volvo, fordi til deres Model Year 2025, og den begyndte de allerede at producere her i sommeren 2024, der kommer der navneændringer. Så nu kommer Volvo C40 til at hedde Volvo EC40, og Volvo XC40 kommer til at hedde Volvo EX40. Og øh, hvorfor? Jamen det er jo simpelthen bare for at aligne Volvos navnepolitik. EX30, lille SUV, elbil. EX90, den nye topmodel, der kommer her til efteråret. Stor Volvo elbil. Så når nu både C40 og XC40 udelukkende får som elbiler, så giver det god mening, at de også navngives til e navne Og det gør så, at så kan vi spekulere videre omkring Volvos navngivning. Fordi hvad er egentlig det næste for Volvo? Vi ved det ikke rigtigt. Vi ved, at der er en stor elektrisk sedan på vej. Eller, det ved vi. De har ikke bekræftet det, men det har de lidt alligevel den kommer formodentlig til, til at hedde ES90. Det ville være oplagt, for det er bare en sedan. Og så kunne vi gætte på, at stationcar-udgaven den kom til at hedde EV90. Og hvis ikke de fortsætter med at lave stationcars i den størrelse, så vil jeg altså personligt tage til Jødeborg, bank på døren og sige, hvor fanden holder ni på med? Og så give dem en, en stor sve, en svensk skideballe, måske slutte af med at køre en omgang. Jønsens fristelser i hovedet på deres chefudvikler. For vi vil have en stor elektrisk Volvo Station Car. Og hvad kan jeg ellers være på vej? Jamen i mit bud er at der også kommer en EX60, for den har vi virkelig brug for, altså en model, der kommer mellem 40'eren og 90'eren, altså en mellemstor elektrisk SUV. Og hvis vi er rigtig heldige, kommer der også en ES60 og en EV60, der afløser S60 og V60. Men det ved vi ikke noget om nu. Volvo har ikke meldt noget, som er om det, men det eneste vi ved er i hvert fald ny navngivning fra Volvo kommer helt sikkert på EC40 og EX40. Og apropos ny navngivning, så var jeg i Nice i den forløbende uge og kørte den nye Volkswagen Tiguan og den nye Volkswagen Passat. Og det er biler, som er super vigtige for Volkswagen. Tiguan er den mest solgte Volkswagen-model på verdensplan. De har solgt 7,6 millioner Tiguan, siden den blev lanceret i midten af nullerne. Og den store Passat er selvfølgelig også super vigtig. Omkring 35 millioner biler har de solgt på 50 år med Passat-navnet på. Men i Danmark kommer de to biler, der kommer test på YouTube-kanalen senere, men de to biler kommer til at være en lille smule overflødige, for de bliver begge to dyre end henholdsvis Volkswagen ID4 og Volkswagen ID7, som er deres elektriske størrelses... Dem, de deler størrelses med på Apples fordi vi i Danmark kører med nærmest ingen afgift på elbiler og høj afgift på biler med forbrændingsmotor, så bliver det rigtig svært at sælge forbrændingsmotor ud gaverne, når nu elbilerne er så markant billigere. Men på verdensplan er det jo ikke således, at vi kører med differencieret øh, afgift, som vi gør i Danmark. Så på verdensplan skal den nye Tiguan og den nye Passat nok gøre det solidt. Men det, der ligesom lå mellem linjerne, de bekræftede det ikke 100%, men jeg sad og talte med en, øh, en tysk ingeniør, øh, og han gjorde det lidt mellem linjerne, det er, at når nu at både ID4 og ID7 og Tiguan og Passat skal introduceres i den næste generation om en 5-6 år, så er der en klar formodning om, at numrene på ID-modellerne forsvinder ud så enten ved den nye model, så vil modellinerne ligesom smelte sammen, og så vil vi formodentlig få en model, der hedder ID Tiguan, eller bare Tiguan, og så den elbil. Og det samme ID Passat i stedet for ID 7, og så vil den formodentlig bare hedde Passat. så bare roligt. De gode gamle klassiske Volkswagen-navne ryger ikke på pension, men de kommer formodentlig til at erstatte tallene i Volkswagens navngivning, når vi når hen omkring en 20-30, og elbilerne vil være de klart mest dominerende biler, på Volkswagen's modelprogram. Og når vi er ved Volkswagen, så skal jeg også lige huske at sige, at denne her uge dukkede billeder op endelig officielt af, hvordan den nye ID7 Tourer kommer til at se ud. Og Tourer det er stationcar udgaven af den store elbil ID7, og øh, den ser ud akkurat som vi havde forventet, men det her er altså de første billeder uden camouflage. Det de også har sagt er, at bagageren bliver på 605 liter, og det er jo det, man køber sådan her en stationcar udgave for. Og hvis man se på billederne her, så er den dejlig, dejlig rummelig. Og det bliver fedt med en stationcar i det her, den her størrelsesklasse. Det bliver en konkurrent til, ikke rigtig en konkurrent til BMW i5 Touring, vel? fordi i5 er jo en BMW, men stadigvæk samme størrelse, sådan cirka. Priser, der kender vi ikke endnu, men vi formoder, at de ikke bliver væsentligt højere end på hatchback. Udgaven. Den kommer med 286 hestekræfter og et batteri på 77 kWh og en rækkevidde på lige under formodentlig 600 km WLTP, fordi stationkaren kører en lille smule kortere på en opladning. Og så kommer den senere også i en udgave med 180 kWh batteri og en rækkevidde på... formodentlig 660-670 kWh. Og der kommer også en udgave med firehjulstræk og en udgave, der får 340 hestekræfter. Men det er alt sammen senere. Forventet introduktion af ID7 Tourer bliver sommer, sen sommer umiddelbart, men man ved aldrig nogensinde bestemt, før nærmest bilerne er i landet. Øh, men det er fedt, den kommer. Flere elektriske stationcars, det skal vi bede om. Godt gået øh, Volkswagen, og øh, hvis den kører lige så godt som den ID7, som ikke er stationcar, så ser det rigtig godt ud. Og hvis ikke du så testen af ID7, jeg havde på kanalen her i torsdags, så er der et link hernede under. Det er en bil, som jeg er ret begejstret for, fordi den leverer en form for komfort og raffinement, vi ikke har set endnu fra ...Volkswagens elbilers side. Det her, mine damer og herrer, det er den nye Dacia Spring. Og det er en bil, som jeg testede her på kanalen sammen med Bertel, for det vil være på år siden. I kan se testen i et link hernede under. Og det var nok tæt på at være den ringeste elbil, måske i virkeligheden den ringeste bil, jeg har kørt i Aarhus, er i gal en omgang, gylde, Men nu har Dacia givet den den helt store omgang, og jeg må faktisk indrømme, at den ser ret besnærende ud. Den ser i hvert fald væsentligt bedre ud end den gamle udgave. Batteriet er stadigvæk på lige omkring 26 kWh. Øh, men den har fået flere hestekræfter, så den skulle kunne bestilles nu med op til 65 hestekræfter. Ja, det er mere end du har på din traktor derhjemme. Ikke? Og det betyder, at 0-100-tiden falder fra 19 til 14 sekunder, men det er stadigvæk gabende langsomt. Og det betyder samtidig, at rækkevidden falder fra 240 til 220 km WLTP. Det er jo ingenting. Men Dacia de har undersøgt, hvordan deres Dacia Springs er blevet brugt. Og det viser sig, at de sjældent kører meget mere end 40 km om dagen. Dem, der kører længst, de kører omkring 70 km om dagen, så de siger, at rækkevidden er alt rigelig. Faktum er dog, at i forhold til, hvad du får, hvis du lige sparer lidt mere sammen og kører op i Ja, bare 250-270.000 kroner, så kan du få... Altså, MG4 og BUD Dolphin koster under 250.000 kroner. Der får du biler, der er væsentligt bedre og føles som rigtige biler, for det her det er dels bare en kabinescooter. Og selvom de har givet den en ordentlig omgang, plastik up så er det stadigvæk en bil, som jeg på ingen måde forestiller mig bliver et hit. Og det gør Dacia i Danmark sjovt nok heller ikke. Så derfor så har de besluttet ikke at tage den faceliftede Dacia Spring hjem til Danmark. Så Danmarks billigste og oh helt klart ringeste elbil, den udgår fra markedet. Og jeg må personligt bare sige, at det er jeg egentlig glad for. Jeg, for jeg kan ikke forestille mig, at der er nogen Dacia Spring derude, der bare tænker, hold kæft, hvor var et godt bilkøb, vi køb, og hvad er vi bare super glade for vores Dacia Spring. Men, men er de selvfølgelig kommer fra en Renault Twizy, Twizy som er en dedikeret elektrisk kabineskuder. Så hej til den nye Dacia Spring, og hej hej til Dacia Spring på det danske marked. Jeg tror ikke, du vil blive voldsomt savnet. Der er flere seere, der har spurgt, Henrik, hvad tror du egentlig, der kommer til at ske med de her elbiler? For vi oplever globalt plan en opbremsning i elbilsalget. Og det betyder det så, at det med elbiler alligevel ikke bliver til noget, og vi kommer til at forsvare forbrændingsbiler, eller hvad betyder det egentlig? Mit take på det er, ja, vi ser en opbremsning i Nordamerika, og det handler formodentlig om, at man ikke rigtig har fået rullet den der sådan, ladeinfrastruktur ud i, den i en hastighed, der gør, at elbilsejerne helt har været imponeret, når de har fået deres elbiler leveret. Og det har selvfølgelig spredt sig til naboen, så derfor så holder man lidt igen øh, på det nordamerikanske marked. Men der er nogle af de her initiativer, som Biden har sat i gang, øh, som formodentlig vil betyde, at vi vil se flere elbiler også i Nordamerika. Men det er sådan lidt forskelligt, når vi ser på forskellige markeder, for ja, Nordamerika er stagneret, om det kommer til at tage fart igen, det er jeg næsten 100% sikker på. For USA har også nogle CO2-mål, de skal nå, og de har forpligtet sig på. Det kan være, at Trump bliver præsident igen. Det kan være, at vi får en forsinkelse, fordi han formodentlig bare vil eliminere alt den slags. Og han Nina, han er formodentlig en rigtig hund for en V8-motoriseret pickup truck, så det kan være, at pause det pauser lidt op. Men der er ikke nogen tvivl om, at det er elvejen, vi går. Også i Nordamerika. I Kina, der har man en lidt mere hardcore-politik, og i Kina, når, når politbyrået siger noget, så er det sådan, det bliver. De har haft en økonomisk opbremsning på grund af global krise, på grund af covid, på grund af krigen i Rusland osv. osv. Og det betyder, at der ikke har været en helt så stor efterspørgsel på hjemmemarkedet, som man har haft. Det betyder, at man har eksporteret nogle elbiler, som man ikke kunne sælge derhjemme, og man har fået noget overkapacitet på elbilsmarkedet. Og det betyder, at vi har haft en opbremsning i Kina. Men opbremsning betyder ikke, at kineserne pludselig vil vende sig mod forbrændingsmotoren og sige, at så køber vi bare biler med forbrændingsmotor i stedet for. Nej, de har bare købt færre biler, end de ellers ville. Men når de begynder at købe biler igen, så vil det være elbiler, og det vil betyde, at de kinesiske elbilsproducenter vil få et boost på deres hjemmemarked. Det vil gøre dem stærkere, det vil også gøre dem stærkere på eksportmarkederne og dermed også i Europa. I Europa har vi haft en opbremsning, fordi lande som Tyskland, lande som Sverige, de har holdt lidt igen med deres subsidier til elbiler, og det betyder, at det er lidt svært for producenterne egentlig at finde ud af, hvor mange biler skal vi producere, for når et stort land som Tyskland lige pludselig fratager subsidier til elbiler, så bliver elbilerne dyre, så vil kunderne være sådan, hey, hvad nu, hey. Så mit råd til politikerne vil være, ligesom lidt i Danmark, læg nogle lidt mere langsigtede planer, og så hold jeg fast på de planer. Men overordnet set, så er jeg 180% sikker på, at elbilerne i Europa vil komme til at dominere mere og mere. I 2024 vil vi få flere billige modeller. Nu har vi haft nogle af kineserne, MG4, Dolphin. Der kommer nu også Europæer, Renault 5, Citroën, EC3. Så vi begynder at få de elbiler nede omkring de 200.000 kroner. For det er rigtigt markedet til elbiler af Model 3 og Tesla Model Y-størrelsen er formodentlig ved at være middel, Men nu begynder markedet nedenunder, altså segmenterne nedenunder også, at blive det bliver det muligt for de køber at købe elbiler, og det vil betyde en acceleration i elbilssalget, fordi vi forbrugere kigger jo først og fremmest på vores private økonomi, og det er derfor, at Norge og Danmark er så langt, når det handler om udrulning af elbiler. Det er fordi, vi kan se, at det er markant billigere for os private bilister og eje en elbil og køre i en elbil, end det er at eje og køre i en bil med forbrændingsmotor. Og jeg er ret sikker på, at der er mange af de andre europæiske lande, der vil kigge på Danmark og Norge og tænke, okay, det kan være, at det er den slags modeller, vi skal bruge, hvis vi vil have introduceret flere elbiler. Problemet er, at i Danmark og Norge, der har man kunne fjerne afgifter og dermed gøre elbilerne interessante. I Tyskland og Frankrig og Sydeuropa, der har man ikke på samme måde et højt afgift på biler, og derfor er det sværere at bruge den slags lukket mad til, til at få folk til at gå fra biler med forbrændingsmotor over til biler med elmotor. Men man har kørt med de her incentives, hvor man har stukket folk 5.000 euro i tilskud ved at købe en elbil. Og så tror jeg også, det handler om udvikling og implementering af ladeinfrastruktur. Jeg var i Italien for en halvanden uges tid siden, og der var nærmest ikke nogen ladere. Der var slet ikke nogen elbiler i gadebilledet. Men det er sådan lidt høn og ægget. Hvad kommer først? Det vi kan jo se i Danmark, når først ladeinfrastrukturen er der, så holder forbrugerne op med at være skeptiske, og så er det ikke noget problem. Og i Danmark er ladeinfrastrukturen så udbredt nu, at det er udelukkende, hvis du bor i en lejlighed i centrum af en af de større byer, og ikke har din egen indkørsel, og dermed kan have en lader, at du er lidt forbeholden over for elbiler, og du heller ikke arbejder på en arbejdsplads, hvor du kan lade elbilen. Men de kommende parkeringshuse, de vil været tvunget til at have langt flere ladere, og jeg er ret sikker på, at vi vil få endnu flere ladere i gadeplanen også. Så mit take er, at ja, det globale elbilsal er stoppet op, men det kommer til at køre igen, fordi vi har nogle CO2-mål, vi skal nå. Og uden at få privat og i øvrigt også lastbiler og varevogn over på el, så vil det være umuligt at nå de mål for CO2-begrænsning, vi har. Derudover så er de store bilproducenter også committed til elbiler. Det er dem, de satser på, det er dem, de udvikler på, det er dem, de hælder penge efter. Det hele er bare et spørgsmål om, hvor hurtigt det kommer til at gå, hvornår at, ja, tilbage til navngivningen af Volkswagen-modellerne, hvornår at de benzinmotoriseret Tiguan og Passat skal definitivt pensioneres og derover overgå til at være elmodeller. Det er mit tæk på det globale elbilsmarked og udviklingen deri. Det var alt, hvad jeg havde til jer i denne her uge. Nu øh, kan I se en i den kommende uge, hvor at jeg har en gigantisk skideballe til Jaguar, for hvad fuck laver I Jaguar? Helt ærligt, der kommer en test på tirsdag, at den faceliftede Jaguar F Pace Plug-in Hybrid Electric Vehicle med 404 hestekræfter. En bil, som har testede for et par år siden, og vi var sygt begejstrede for. Nu har fået endnu større batteri, men prisen er stukket totalt af. Og det blev en anledning for mig til at kigge lidt på Jaguar historisk set, hvor de var gode, og hvor de ikke er særlig gode, og hvad der skal til, hvis de skal til at være gode endnu. For lige nu der er Jaguar i gigantisk krise på global plan. Og på torsdag genbesøger jeg Volvo EX30, som jeg havde det en anelse stram med, da jeg testede den første gang nede i Barcelona. Men nu har jeg haft mulighed for at køre den en hel uge i Danmark under danske vinterforhold. Og så skal vi se, om jeg stadigvæk synes, det er en halv livsfarlig anløb. I kan næsten ikke tillade jeg at kalde den svensk eller Volvo elbil eller om de har rettet ind på det, og hvordan den føles efter danske forhold. Men den test kommer på torsdag her på YouTube-kanalen, og så er der selvfølgelig nyheder igen næste søndag. Tusind tak fordi du så med. Husk at abonnere, og husk at følge KØH på Instagram, fordi hvis du følger KØH på Instagram, så kan du se hvad jeg laver, mens jeg laver det, og mens jeg tester bilerne. Og i den kommende udsked at køre i en Audi SQ8, og øh, hvis du har spørgsmål til den, jamen, så kan du stille dem, mens jeg tester bilen. Men det er selvfølgelig bare at skøjte ind på Instagram og finde KØH og trykke Ligesom du selvfølgelig skal huske at abonnere her på YouTube-kanalen. Og så skal du så trykke på den lille klokke. Hvis du trykker på klokken, så siger du bare, at jeg vil gerne abonnere på Kovat Gørhandsker, men du får ikke at vide, når der kommer en ny video. Det vil du gerne, så husk også at trykke på klokken. Tusind tak, fordi I fulgte med. Måske et smut forbi webshoppen. Køb en termokop til 99 kroner. Og ellers så ses vi bare igen på tirsdag eller torsdag eller næste søndag. Når jeg har en hund, jeg skal logge ind. Tak fordi I så med.